Mathias, 400 år Rødovre. Ja. Hvordan var det? Det var selvfølgelig dejligt at få slået dem, som jeg helst ville stå i år, for det var jeg klager ikke over. Du får lavet målerne sidst. Ja. Plus du trækker en udvisning til, 3-0 mål også. Ja. Det må da være dejligt. Ja, selvfølgelig. Det er jeg glad for. Så, og jeg føler, at vi har fået et godt samarbejde med den nye indenfor vores to store. Så vi får fyldt lidt derinde og skravet pukken til os. Det tror jeg gør godt. Var du ekstra tændt i dag, fordi det er netop bare Rødovre? Selvfølgelig var man lidt ekstra tændt, end det man altid, når man møder nogle gamle højkammerater. Men ja. Du skal måske lige en tur ind i omklædningsrummet, når du er færdig her. Ja, hvis jeg tør, må vi se. Om mindre end 24 timer, så vinder der en ny kamp over Gentofte. Hvad bliver det for en start? Ja, de er startet godt ud også. Hårdt kæmpende hold, så vi kommer der og kæmpe, ligesom vi gjorde i dag. Ellers vi får ikke noget træerne. Mod nogen hold i ligaen, så slår vi den skal. Men det er jo også dejligt, at det er så tæt i ligaen. Ja, det er selvfølgelig spændende. Så ja. Tak for at tage lykke med sig. Selv tak.